Nummer 1. Ham, der går lidt amok. Nummer 2. Ham, der bare vil have en helt dejlig, chill dag. 4 danske statsministre fortæller om øjeblikket med kom og hvad. Okay. Svindel i Moskau. Russisk vel bekræfter, at Putin er en farlig mand. Hvad fanden snakker de om det? Seneste nyt. De 4 største vodka light-fabrikker er lukket ned! Ja! Hvad fanden laver du, mand? Han det er politiet for helvede. Hvad synes du om, at vi... Vil du have måske et lille glas? Okay, så kan vi snakke om problemerne sammen. Ja. Jo. Det kan vi godt. Nummer 3. Ham, der ikke kan tåle så meget. Ham den dumme, der godt kan lide vodka light. Hvad er det for noget? Jeg kan overhovedet ikke lide normal vodka. Det smager pisse lort. Den her vodka, det smager sygt godt. Jeg glæder mig alt for meget til at smage den. Jeg vil bare spørge, om du godt kunne gøre det nu. Jeg ved godt, du er chef for vodka, men jeg ved ikke, om du kunne lukke de der fabrikker, for der kommer sådan noget i Danmark. Så der kommer sådan noget vodka light. Jeg ved ikke, 0 alkohol i det. Jeg ved ikke. Men min roommate her, der bor her, han kan godt finde på sådan noget. Han kan godt finde på at drikke sådan noget. Men han så han faktisk lige her. Jeg kan se, du har en flaske der. Hvad er det vodka? Er det normal vodka? Det er nye vodka light, det der er lige kommet ud. Det skulle smage. So high.